Hej, mit navn er Kim Brun. Jeg har fået lov til at lave den her introduktion til Podio, vores nye digitale samlingssted. Jeg forestiller mig, at det vil udvikle sig til det, vi kalder vores digitale forsamlingshus. Det er baseret på Podio. Podio det er dansk udviklet og ejet i dag af Citrix. Det er en social platform, der tager udgangspunkt i aktiviteter. Faktisk så ligner det Facebookens mule. Du skal for eksempel også her have oprettet din egen profil. Men i modsætning til Facebook, så er dine data ikke tilgængelige for andre, og du ejer dem selv. I første omgang er det tanken, at samtlige brugsforenings- og butiksbestyrelser tilbydes et digitalt værktøj til håndtering af, hvad der sker i bestyrelsen. Her kan man så holde styr på møder og arrangementer og gemme de filer, der hører til. Her kan man også kommunikere med hinanden digitalt, og i denne kommunikation gemmes sammen med aktiviteten, så den er let at finde. Hvilket jo ellers kan være vanskeligt, for eksempel i en strøm af e-mails. Man kan også dele nyheder i bestyrelsen, altså få et egentligt digitalt mødested. Det er overordnet det, vi starter med. Men der er uendelig mange flere muligheder for os med denne Podio-løsning. Har du brug for uddannelse eller hjælp, så hold øje med din indbakke, så du kan blive Podio klædt på. Der er flere muligheder for at få viden om vores nye digitale værktøj. God fornøjelse med det.